Halløj, lige inden videoen starter, så vil vi gerne lige sige, at vi inde på vores hjemmeside triergaming.dk holder Black Friday her i morgen, altså fredag den 23. november. Og det vil sige, at ja, man kan spare en masse penge på at købe lige præcis i morgen på alle vores ting herinde. Og derudover så kommer der også en masse nye fede ting i morgen. Alle de ting vi sælger, også de nye ting, kan man se herinde under produkter. Vi holder kun Black Friday en gang om året, så vi håber vi ses i morgen til Black Friday på vores hjemmeside triergaming.dk. Hey, din lille blåfarve dims med flere arme. Svar mig. Okay, der gik en ko over vejen, undtagen Spo. Hvorfor svarer du mig ikke? Det er jo sindssygt. Jeg var stået her. Åh, hej Mikkel. Jeg var stået og kigget på, hvad du laver, Emil. Jamen det er fordi, jeg fortæller jokes til dem hele tiden, og så svarer de mig ikke. Snakker du med blæksprutterne? Er det fordi jokes ikke er sjove, Mikkel? Du må være ærlig. Emil. De er sjove nok, men det er fordi, det er blæksprutter. Blæksprutter? Hvad har det med sagen at gøre? At de har 8 arme? Nej, at de ikke svarer, at de kan ikke snakke, Emil. Kan de ikke snakke? Nej. Emil, okay, prøv at hoppe ned i vandet. Hvor ser du en mund på dem? Prøv at se, de har kun øjne. Kan du ikke se det? På deres ansigt. Der, okay, undskyld, op igen. Sådan der, super. Men Emil, vi er samlet her af en grund. Og det er high simpelthen... five. Jo, sådan der. Hej. Hej. Jeg hedder Emil, hvad hedder du? Hvad? Hey. Ja, okay, den har en mund, Emil, men lige nu der er det bare dig, der... Ja. Så du den vendt som? Ja, det så jeg godt. Okay, men, jeg okay. Ser med. Kan I ikke skrive et navn til det her foran nede i kommentarfeltet? Så kigger vi alle kommentarer igennem, og så synes jeg simpelthen, at den her, den skal hedde et navn, som I skriver. Okay, gør det. Så burer jeg den lige inden hurtigt. Ja, super Emil, og mens du gør det, så kan jeg lige sige velkommen til jer derude. Ja, der var lige sådan en intro i starten, hvor vi nævnte, at der var Black Friday. Så ved I i hvert fald det. Der er link nede i beskrivelsen til det. Mikkel? Ja, til vores hjemmeside. Er vi yes. Klar? Altså, der er Black Friday i morgen. Det. Ja, ikke lige nu, den men 23. i morgen. Den 23. Ja, i morgen. Men yes, i hvert fald. Hvorfor er vi her lige nu, Mikkel? Det er fordi, at vi... At jeg simpelthen har skulle være på toilet i så lang tid. Og så trak du mig herind, og så tænkte jeg, hvad skal vi lave her, Mikkel? Ja. Det er meget vigtigt det her, Emil, fordi kan du huske, vi snakkede med mor omkring, om vi måtte se hendes hemmelige base? Nå, det er det, vi skal nu. Det er det, vi skal. Og ej. Det tror jeg, jeg har fundet en ledetråd. Men hun sagde, at vi gerne må få adgang til hendes verden, det er her, vi er lige nu. Og så sagde hun, at den eneste ledetråd, hun kunne give os, det var lyserøde blomster. Og der fik jeg tilfældigvis øje på en lyserød blomster, der var lige her. Jamen, jeg stod også lige her og undrede mig over, at de her, de plejer altså ikke at vokse her. Nej, lige præcis. Og... Der er flere af dem, og de går sådan der. Og til jer, der ikke ved det, det er fordi mig og Mikkel har prøvet i lang tid på at finde vores mors base. Hun er nemlig også begyndt at spille lidt Minecraft, fordi vi selv gør det. Ja, det er faktisk meget sjovt. Hun spiller også lidt Minecraft en gang. Det er meget hyggeligt, og derfor så vil vi finde hendes hemmelige base. Men yes. Hun gider ikke at sige, hvor den er, men hun siger, at den er i hendes verden, og den har vi fået adgang til. Og så har hun givet os ledetråden lyserøde blomster. Hvad står du og laver, Karl Smartus? Nej, det er i orden. Ej, så om igen. Det gider simpelthen ikke at snakke med dig. Nu står han bare med hovedet hen i. Nå, vil du gerne snakke? Hej, jeg hedder Emil. Jeg elsker bare at se, fordi du ser bare så fin ud. Emil, okay, du står er du klar til at høre en joke? Jeg kan verdens... Ja, Emil, jeg tror bare, vi skal smutte væk fra de får, der de er lidt... De er ikke helt gode. Emil, prøv lige at komme. Ja? Se. Hvad så? Nå, du har fanget den. Sådan, okay, skriv et navn til den. Ja, så opkalder vi den efter en af jer, tror jeg. Og så kan det måske være, at vi kan ramme 1000 likes. Det kunne være så nice. Hvis vi rammer 1000 likes, så får den her også et navn nu. Jamen, jeg tænker også lidt, at ja. Hov. At fordi Emil, du skal ikke. Åh ja. Emil, det her, det er ikke sjovt mere. Okay, op der, og så skynd dig at sætte noget. Super. Det kunne være sjovt, hvis vores far, han også spillede Minecraft. Og hvis han havde en hemmelig base. Prøv, smid et like på den her video, hvis vi skal få ham til at spille Minecraft. Og lave en base. Ikke også, Emil? Mm. Så kan det også være, at vi laver en video med det på et tidspunkt. Så smid et like for det. Men ja, Mikkel? I hvert fald, Emil, jeg synes, vi skal i gang nu. Vi skal finde den base der. Jamen, jeg vil gerne lige have dig til at vurdere noget hurtigt. Okay, hvad?
Det er fordi... Ej, hvad lavede jeg der? Mikkel, har du brug for 4 knapper? Nej, ja. Værsgo. Tak. Det kunne være, at du lige kunne sætte dem på din skjort. Ja. Ja. Jo, ja. Okay, er du klar? Yes, jeg er så klar, som jeg kan være. Ej, Emil, skal du til at lave din statue igen? Du laver den i hver eneste video næsten. Okay, Emil, nu smutter jeg. Okay, så må du selv, om du vil med. Mikkel? Ja. Se. Er det en navle? Okay. Hvad er det? Emil? Det er hans stridthår. Okay. Emil, kom nu. Se. Jeg tror, at vi skal prøve at følge de lyserøde blomster. Jeg er ikke sikker på, om det fører et sted hen, men det ser lidt underligt ud i det her. Gør det ikke det? Så hvis vi prøver at plukke dem alle sammen. Sådan der. Hej. What? Det fortsætter faktisk. Det fortsætter sådan her. Sindssygt. Okay, Emil, det kan være, det er dig, der skal gå foran og plukke, fordi du er mester til pluk. Emil, står du og siger grid? Så vil den gerne snakke med dig. Hvad hvis jeg siger hej? Så gider den ikke. Emil, det var ikke meningen. Okay, kan du plukke alle blomsterne? Så ser yes, vi sir. På det. Okay. Sådan der. Men ja, vi håber, jeg har en lækker dag. Det gør vi altså. En lækker torsdag. Det er torsdag i dag. Og ja, i morgen er det fredag. Fredag. Black Friday. Hvad? Gå amok, Emil. What? Der er mange blomster her. De er helt friske. Mikkel, de er friske. Er de friske? De er friske. Okay, det er sindssygt, det her. Vi kan bare gå totalt ham her. Bare. Men ja, det er simpelthen, det er i morgen, der er det er fredag og Black Friday, så det bliver så fedt, ikke også, Emil? Ja! Ja! Sådan der. Ah, Mikkel? Emil, hvad er det derovre? Hvad er det der lige præcis? Er der nogen, der kan fortælle mig det? Nej, jeg kan ikke, Emil, men lad os finde ud af det. Altså, ligegyldigt med de blomster her. Ligegyldigt. Du kan altid plukke dem igen, Emil. Hvad er det her? Okay, der er et skilt. Adgang forbudt. Mor. Emil. Ej. Emil, jeg tror, vi har fundet. Tror hey, vi har fundet vores base? Mikkel. Ja, hvad? Hvor er jeg henne lige nu? Du kan ikke se mig, vel? Okay. Ja. Jeg tror, vi har fundet mors base. Tænk, men der er jo også, der er lyserødt og sådan noget der. En masse lyserøde blomster. Emil, hvad laver du? Ej, så begynder det at regne. Eller nej, Emil. Det kan du ikke. Emil. Hallo? Emil? Sådan der. Ud med dig, Emil. Jamen, det regner bare. Ja, så må vi jo prøve at se, om vi kan komme ind i den base der. Hvad? Når der står adgang forbudt her på den her blok her? Vent, Emil. Jeg tænker også, der er et eller andet der, ikke? Plejer det ikke? Hvis det er sådan en hemmelig base, så plejer der at være en knap eller sådan noget et eller andet sted. Jeg må se her, måske bag et træ, men der er ikke rigtig nogen træer her i nærheden. Hvad med under nogle bloks eller sådan noget? Herinde bagom måske? Nej. Okay, Emil, nu prøver jeg bare det vildeste. Ja, nemlig, jeg tænker... Hvad med Emil, heromme tænker, bagved? Nå, Emil, jeg tænker under det skilt her. Åh, oh, ja, yeah, right, Mikkel, det er der jo ikke. Skal vi... Okay, Mikkel, hvad vædder du? Jeg tror simpelthen ikke på, at der er en knap. Hvad vædder vi? Jeg vædder 1 milliard. En milliard? Ja. Så du tror simpelthen, der er en knap dernede? Ja. Okay, så giver vi hånd. Prøv at vente om og kigge. Nej, du kan ikke bare hugge den der. Emil, hvordan skal vi nu komme ind? Ej. Hvad? What? Emil, jeg tror lige, vi har knækket koden der. Ej, der er det, hvad er det her? What, det kunne? What? Det har mor lavet det her? Det kan hun da ikke. Har hun seriøst lavet det her? Hvad? Nå? Hvad er der hernede? Åh, Mikkel! Ja? Det er træertøj. Ja. Hvad står der herovre? Har hun seriøst bygget en træershop?
Sådan der. Sådan der. Sådan der. Nu har jeg også noget trier tøj på. Sådan og mand, og jeg har julehat på, og det hele, det spiller bare som det Mikkel. Ja, det er løgn. Hvad så? Det er løgn. Hvad så? Ej, Emil, du kan ikke hugge hendes blomster. Nå, nej, det er mors. Ej, Gud. Jeg ved ikke, hvis du er ret. Nej, men sjov, hun har bygget. I hvert fald, så det der er vores hjemmeside, triergaming.dk. Så ja, altså, hop det derind og køb nogle trier ting. Det bliver solgt ret hurtigt. Der kommer jo også nye trier ting i morgen på hjemmesiden. Yes, så, og de bliver også solgt meget hurtigt, så man skal skynde sig, hvis man vil nå det. Ja, og altså, og der, vi holder kun en dag om året sådan en stor rabat. Ja, det er virkelig nogle af de fedeste ting, vi får i morgen. Det synes jeg. Vi får sådan et sæt. Jeg har altså faktisk noget af det på lige nu, mens jeg sidder op til jer. Ja, det er faktisk rimelig altså, cool. Det er sådan, vi får sådan et helt trier-sæt med bukser og trøjer. Ja, hvad? Ja. Har du lige hugget et glas? Så nu kan man ikke se det. Okay. Jamen, altså, hvor starter vi hen? Ej, der var et sæt. Mor, du skal ikke bare tage hendes diamantgear, Emil. Jeg skulle lige til at sige, at mor diamantgear. What, hun har også mange andre ting. Og en masse uld og en masse mad. Emil, du kan ikke bare lige sove her. Hun har en masse. Hvad? Jeg tror, du skal skubbes ud fra den seng der i hvert fald. Sådan der, perfekt. What? En power EV bue. Og et skjold og alt muligt. Ej, okay, det er fuldstændig sindssygt der. Mors hjemmebagte småkager. Okay, jeg bør nok egentlig ikke tage mors ting her. Sådan der. Og den der. Super. Yes. Mors base her. Ej, Emil. Emil, du må da ikke slå mig med den der. Ej, jeg vil bare lige teste det. Okay, hvad er det her? Portalrummet. What? Okay, Mikkel. Ja. Jeg har den bedste idé. Okay, på hvad? At prøv at hoppe dig ind. Eller prøv at vent. Sådan der. Prøv at hoppe dig ind. Og så bare okay. Gå helt ind. Nej, Emil. Please, jeg bærer dig, Emil. Hvad? Emil? Nej, Emil, jeg skal ikke i nether lige nu. Emil, der er alle de der zombie-ting der. Emil, jeg hopper tilbage igen, og så har du bare lukket mod. Jeg skal ikke være herinde lige nu. Okay. Hej, Emil. Hjælp. Nej. Ej, okay. Emil. Sådan der. Sådan der, kom. Okay, det var tæt på, at det skete igen. Var jeg den eneste, der synes det var sjovt? Du får lige nogle gok i nøden der. Sådan der. Okay, hvad er der ellers? Der er den der. Okay, lad os prøve at hoppe ned i her. Jeg så, der var nogle senge og sådan noget hernede. Øj, hvad? Ej. Emil, dig og de senge der, ikke? Der. Super, dig og de senge der. Nå, lad os hoppe videre. Der er et enchantment-rum herinde. Jeg har lige fået et par Yeezys på, du. Hold da, Magle. What? Hvad sker der? Hvad er det? Mor, Emil, hun er jo vild til ikke, det her. Ikke for at være nederen, ikke? Men hun har bedre ting, end vi har. Okay, lad os prøve at hoppe videre ned. Potion-rummet. Det er løgn. Hvad løgn, Emil? Det er løgn. Mor har Harry Potter-bøger. Emil, det er ikke Harry Potter-bøger. Det er det da. Hun har tak for sidst. Tak for sidst. Bæh! Det var en lidt forsinket reaktion. Er det? Lad os hoppe videre hernede, Emil. Der var et potionrum. Så mor, hun er altså også. Hun står og brygger. Der er bare potions her i. Øj, der er potions of healing i bryggen her. Water brewing. Hvad er der ellers? Okay, det er sindssygt det her. Mor, hun er god til spillet. Hvad sker der for det? Mikkel? Heroppe, der er der sådan. Der er lager, tror jeg. Nå, okay, her har vi været. Hvad så? Jeg har noget til dig. Har du noget til mig? Du skal altid huske at drikke vand. Ja, stay hydrated. Så ja, jeg drikker lige en slurk så. Værsgo, samle den op der. Jeg skal ikke samle dit skrald op, Emil. Sådan der. Hvad er der heroppe, Emil? Hvad er der noget specielt her? Jeg tror, det ligner en udgang eller sådan noget. Vi gider ikke ud lige nu, det regner. Sådan der, perfekt. Hvad er der ellers sådan ting at sige? Okay, der er i hvert fald en masse trierkluns. Jeg ved faktisk ikke, hvad der egentlig er. Emil?
Emil? Hør alle sammen. Tag en blomst fra mig. Jeg kan hallo? Hvad, Emil? Nu holder jeg dig væk fra de seng der, okay? Det er simpelthen, jeg ved ikke, hvad der sker. Vel? Og Emil, lige en ting også, ikke? Det her, det er mors base. Det rører du overhovedet ikke med TNT. Ej, det er da en god idé. Ej, jeg skulle have lavet værd med at nævne det. Emil, Emil. Ej, ikke Emil. Nå, ikke. Nå. Emil. Emil. Nej, jeg kan godt se, hvad du har gang i der, Emil. Men nu hopper jeg herned, ikke også? Og når jeg kommer tilbage, så er der ikke sket noget som helst, okay, Emil? Emil, sover du seriøst igen? Så skal jeg ud og danse. Hvad sker der? Okay, nå. Det er Emil. Sådan der, og sådan der. Tra-la-la-la-la-la-la. Han power V. Bog. Thorns protection. Tra-la-la-la-la-la. Okay, oh, hvad? Den der. Den der. Den der. Hvad? Okay. Hvad? Emil? Emil? Hvad er der sket her? Emil? Emil? Hvad laver du? Hvad er der sket her? Hvad er der sket? Hvad mener du? Hvad er der sket her? Ej, hvad har du lavet? Emil, det er ikke mig, der har lavet det, det her. Det har jeg ikke lavet. Emil, har du lige sprunget med TNT? Emil, prøv at da jeg så, at men du sov, hvad, ikke? Jeg mangler to TNT'er. Ja, det tænkte jeg nok, Emil. Men jeg har ikke gjort det. Jo, Emil, fordi det er lige, jeg var på vej herned, og der hørte jeg, at du sov. Og så når jeg lige har set, at du gik i søvn. At jeg, har jeg gået i søvn? Ja. Så jeg har sprunget det her i luften i søvn? Ja, se, der bliver vi nødt til lige at lave et lille skilt til Mikkel, mor. Mikkel, kan du ikke linke mig, når jeg sover så? Jo, det skal jeg nok gøre fremover. Det tror jeg er sådan der. Så laver vi lige sådan. Okay, nå ja, du kan bare reparere dig sådan der. Genialt, super. ja, jeg tror ikke rigtigt, at vi skal være her mere, Emil. Så vil jeg faktisk gerne give hende noget her. Vil du give hende en gave? Mm. Okay, så kan jeg lige hurtigt skrive her på. Gave fra Emil. Sådan der. Og så får hun lige nogle lyserøde blomster. Og altså en masse lyserøde blomster. Sådan der. Genialt. Hvad vil du give, Emil? Det her mail. Det er mit mest styrbare, jeg nogensinde har haft. De sidste 62 TNT'er, 3 småkær, en pind, noget spindvæv fra min seng, 2 æg og min dyrebareste guldklump, som jeg fandt i bjergene. Kan du huske det? Nej. Kan du ikke huske det, Mikkel? Det var der, hvor vi gravede i timevis. Nå, her forleden? Mm. Har du det fundet? Emil, prøv at. Du sagde, at du ikke havde fundet noget guld. Jeg tror, jeg er den, der er smuttet, faktisk. Men Emil, jeg. Hvad? Så for dagen da, så har jeg travlt. Hvad, Emil, hallo? Hallo, hallo, Emil? Hallo, slap af. Men Emil. Sådan der, slap af. Ja, altså det var vores mors base, det der, Emil. Jeg tror ikke rigtigt, der er mere at vise. Det er vores mors base. Vi har fundet den. Haha, mor. Tag den. Ej, men smid et like, hvis I gerne vil have, at vi viser vores fars base på et tidspunkt. Hvis han får sig. Og så husk da lige, at det er Black Friday i morgen. Altså den 23. november, fredag. Yes. Og hvis I ser den her video dagen efter Mikkel. Øj, den løber hurtigt, den der. Hvis I ser den her video dagen efter, den er uploadet, jamen, så er det jo i dag, kan man sige. Ja. Men det er den 23. november, hvor der er Black Friday. Yes. På vores hjemmeside og Minecraft-server, hvor man kan spare en masse penge på at købe. Ja,
Så ja, gør det. Der er link i beskrivelsen til vores hjemmeside. Det er bare triergaming.dk. Yes. Så vær på i morgen. Der kommer hashtag en masse nye ting. #triofamilien. Ja, så ja, husk at være på i morgen. Der kommer jo også en masse nye ting på hjemmesiden og sådan noget der. Så det bliver rigtig, rigtig fedt. Det vil vi lige sige. Det er selvfølgelig op til en selv, om man vil det. Men ja, selvfølgelig er det det. Men i hvert fald, hop ned og tjek det ud. Der er link i beskrivelsen til det. Ja, og husk, at hvis man subscriber til vores YouTube-kanal og bliver medlem af Trierfamilien, så, eller I alle sammen er jo medlem, men man kan sige, at man har subscribet til kanalen. Kan man det? Præcis. Ja. Hvis man gør det, så har man mulighed for at komme op på skærmen, ligesom den her person. Og det kan I jo gøre inden, altså I kan subscribe på den røde subscribe-knap inde på kanalen, eller nede under videoen. Og ved du hvad? Man kan også bare trykke lige her for at subscribe, og så kan I trykke lige her for at se en af vores andre videoer, som den er rimelig cool, den her video. Tryk der. Så håber vi, at I har det godt og er gode mod hinanden og så videre. Ja, lige præcis. Vi ses i morgen. Hej. Yes, sir!